Hej YouTube, og i dag der skal vi lave en challenge, hvor vi skal spise det her. Nå, så jeg har kamera hernede, fordi at jeg skal filme til Baconmanden med noget baglæns noget. Så der kommer link i beskrivelsen. ja, for satan der. Ja, jeg starter. Okay, Du starter bare. Vi skal nok lige se mig gøre det. Jeg skal helt klart ikke børste tænder. min hals, mand. Og det bliver så ret beskidt. Jeg har skyllet munden. Det skal I nok ikke lige prøve derhjemme. Min hals. YouTube, vi kommer tilbage med en challenge mere bagefter. Vi ses.